Inden for den humanistiske psykologi, den humanistiske filosofi og i det hele taget inden for den humanistiske tradition, der snakker vi om, at selvfølgelig har vi et potentiale. Vi har noget i os, som venter på at blive foldet ud. Ofte så skal der en hel del til. Og ofte i den svære ende. Altså, der er noget, der skal gå i stykker for, at der ligesom kommer gang i mekanikken, og måske den her måde at blive til på, at blive dannet som menneske. Så det her med at finde ud af dybest inde, hvorfor er jeg her? Hvad vil jeg? Man kan tit snakke om, der er 2 spirituelle behov. Det ene det er jo, what's in it for me? Hvad er der til mig i verden? Og vi kan i hvert fald se på, når verden er fuld af stress og ballade og sygdom og lidelse, så er det nok, fordi der har været for lidt af det her what's in for me. Altså, så jeg er nødt til at skal have noget indenbords. Og det er altså ikke store bredtommede tv'er og ordentlige dyre biler og alt muligt. Det er faktisk ikke, det hører faktisk til de tomme kalorier. Nej, vi skal have noget ordentlig substans ind i livet. Vi skal have noget, der vækker os, noget, der bringer en indre værdi i gang. Så når vi har det på plads, og vi ligesom bliver sat, altså settled ordentligt, altså vi har fået sat vores røv direkte ned i ledersædet under vores eget køretøj i livet, jamen så er vi på plads, og vi har fat i noget, der genererer energi og kræfter og muller og alt det, der skal til for at styre efter vores ledestjerne. Altså, så når vi har vores ledestjerne på plads, så har vi også sporet i orden, og så kan vi næsten klare alle mulige bump undervejs, fordi vi har snuden i forhold til vores ledestjerne, men vi samtidig også bliver hele tiden fyldt op på løbedepoterne, og ikke fordi vi skal løbe, men så har vi næring undervejs, det vil sige, at vi er bæredygtige. Når det skidter på plads, jamen så handler det rigtig, rigtig meget om, hvad har jeg til verden? Og det handler om et giverprogram, det handler om at tjene, og det er selvfølgelig også lidt over i den spirituelle del af lejren et eller andet sted. Det er, når jeg har mig på plads, og jeg får den rette næring, og jeg selv får taget ansvar for det, jamen så har jeg noget til verden, så handler det om at gøre og give og tjene, altså at gøre gavn. Og det er måske den smukkeste rejse. Det er også i trit med hele den her buddhistiske tilgang et eller andet sted, altså at vi leder indtil vi forstår, hvad søren er det, der er på spil. Så hele den her rejse fra ego-væren i verden, som jo kan have en grundløs utilfredshed med alting, hvis ikke at der er et eller andet sted hele tiden er gang i det, til at blive lidt mere altruistisk, altså hvad har jeg til verden? Men der skal selvfølgelig være, som Buddha også snakker om, der skal være den her middelvej, altså så det skal hverken være herover eller være herover. Så det er lige præcis relationen, det er der livet er. Og det er noget af det, som vi folder ud på vores relationspraktik og uddannelse. Altså, hvordan kommer jeg hjem? Hvordan finder jeg ud af, hvad er der til mig i den her verden? Og det er jo sådan, ligesom ude i ørkenen, man kan jo hurtigt, hvis man ikke lige har den rette vinkel på, jamen så bliver man ved med at være i ørkenen. Så det er jo noget med at få sit kompas på plads, og så snuden i sporet, og finde ud af, hvad er det, jeg gør, for ikke at det er bæredygtigt? Hvad er det, der skal pilles af? Og det er det, vi beskæftiger os meget på vores relationspraktik-uddannelse. Altså, vi tager noget af, og noget dyrkes frem. Og det er pivhamrende spændende, og lønnen, eller tilfredsheden i det kommer helt af sig selv. Så hvis det lyder spændende, så klik på linket, og ring, skriv, hør, hvordan dine muligheder er for at komme med på holdet. Der bliver rift om pladserne. Vi er ikke i tvivl om, at skejser nok skal findes, fordi hvis der er noget, der er brug for i den her verden, så er det
bæredygtige relationer, så vi kan gøre verden bæredygtig. Og det starter selvfølgelig med os selv. Det ved I. Vi ses. Ha' det godt.